I'm just gonna be hanging with Heat Man. Nu skal vi have sang, som vi har sunget igennem mange år. Og egentlig så er det sådan noget med, at vi fandt ud af det en dag, jeg kom til at råbe lidt højt, så fandt jeg ud af, at jeg havde faktisk anlæg for at jodle. Og så har vi faktisk prøvet på at få hende til at tie stille lige siden. Det er helt lykkes. Det sjoveste, det er så, at Bjarne, som sidder heromme bag tønderne, han er begyndt at jodle også. Men kun når han har stramme bukser på. Mit lederhund. Det er måske høre, hvordan det kan komme til at lyde. Til at begynde med. Så blev det til tankertrusser. Nu er det væg til væg trusser.